sådan har jeg set den ud, når den er færdig, når du kommer hertil. Det her, de 2 lange ender, skal jeg bruge til et brænde noget i sølvpapir, og dem her 2 sætter jeg fast til dem her. Og så skal jeg have dem her herude i spidsen. Her. Og den her ude i spidsen. Og så skal jeg have til den her. Og nu vil jeg demonstrere, hvad den kan. Larmer lige lidt. Det er jo meningen. Så har jeg noget sølvpapir, vi kan bruge til at ja. Ja. Så der har YouTube i dag ved at vise, hvordan du får et relæ, det her, til at give stød. Det er egentlig meget simpelt. Du skal bruge gaffatape, et relæ. Jeg har valgt at bruge det her relæ, men man kan bruge alle former for relæ. Men jeg har lige valgt det. Så skal du bruge ledning. Og så skal du bruge loddekolbe. Og selvfølgelig tænd. Ja. Nu vil min ven lige tage over. Jeg har vist, hvad den kan, men nu vil han lige vise, hvordan man laver den. Gør det. Okay, så... Okay, det der ignorerer vi. Men du skal først have opvarmet din loddekolbe. Så skal du tage dit tænd og selvfølgelig dit relæ og ledning. Så åbner du bare din ledning, whatever. Og så tager du en halvlang ledning. Jeg ved ikke lige, hvor lang det skal være. Cirka 30 cm. Okay. Men det er også lige meget. Så afisolerer du den selvfølgelig her i enden. Forkert. Afisolerer du den bare sådan der. Vent, jeg er ikke lige færdig med at afisolere. Okay. Så man kan også godt få sådan en afisoleringstang, men altså, jeg er hardcore, så. Så tager du de her 2 ledninger her. Det bliver der, hvor den strøm skal komme ud, og dit relæ. Og så skal du faktisk bruge en ledning mere, før vi fortsætter. For det er en af de ledninger, hvor der skal komme strøm ind i. Så. Vi afisolerer bare lige en ledning mere. Der er sådan mere der. Okay, så. Nu har vi afisoleret den, og den her ledning, der skal gerne være langt fra hinanden, så. Først der skal du selvfølgelig lige have lagt noget tænd på, så det gør vi. Lidt. Og det kan jeg bare lige gøre nu. Okay, jeg mener, jeg vidste ikke helt varm. Jo, det var den så. Okay, jeg stinker til det over video, men altså. Okay, det skulle være fint nok det her. Og så tager vi de 2 andre ledninger her. Den der anden en, den venter vi med, fordi den skal vi egentlig ikke bruge nu. Så den her lægger vi lige til side. Og ja, så kan vi jo godt komme i gang med de 2 andre her. Så det gør vi. Okay. Jeg ved det. Det er sgu da farligt at have det så tæt på tænden, men altså. I don't care. Så. Første og... shit, nu skal man lave sådan en loop-pakke nu. Okay. Så. Det skulle være fint det her. Så.
Nu tager du de 2 ledninger, lige meget hvad for en, altså plus og minus, det er lige meget her. Så tager du den ene, lod fast her. Så sidder den der. Så tager du den der ledning der skal, også skal komme strøm i, som du har forberedt. Og så laver du lige de her 2 sammen. Så det gør vi nu. Okay. Nu er de her 2 lavet sammen, så skal de laves på den der pol der. Og de her 2 her, de er spolen, det er den ene, og den anden, det er spolen. Og her har vi kom, så har vi normal closed og normal open her. Vi skal bruge spolen og kom og normal closed. Så vi tager de her 2, og så laver vi dem på lige her. Så er de sat på. Okay. Så har vi det her. Og nu skal vi til at forberede den anden ledning her. Så du gør bare ligesom alle de andre gange, og putter noget tandpulver. Du varmer den op, så ind i en lådkolbe. Og så okay, det er fint det her. Og lugter. Ja, det gør den. Og den sidste, den tager du på normal closed, altså NC. Og det kan vi gøre nemt. Nemt. Tager den, putter den på, ligesom alle de andre. Du kan også bare, tage den rundt, om du vil. Alt det der lort der. Men jeg bruger altså lådkolbe. Og ja. Jeg ved, jeg har lavet en fejl her. Det ved jeg. Okay, jeg havde ikke lavet nogen fejl. Jeg havde bare misset et trin, altså i mit hoved. Så vi skal bruge skævebideren. Og den lægger herover. Det gør. Jeg skal lige skæve sådan der. Så cutter vi sådan et stykke af. Cirka sådan her. Centimeter og sådan noget. Cutter vi den i 2. Og afisolerer den ene. Kun den ene. Kun den ene, der er nødvendig. Tager vi her. Ja, den er sgu desværre, når den er så lille. Det er bare sådan her. Det er svært. Nå. Men, altså, du tager din lille ledning her, afisolerer den, og så skal den kunne komme imellem den der og den der. Prøv lige vise det igen. Ja. Den skal imellem den her, som er den ene af spolen, og så over på kom. Den her imellem. Min ledning, den tror jeg faktisk, den er lang nok til at bare kunne gøre det i det. Så jeg vil prøve at gøre det sådan. Okay. Holder lige den stille eller sådan noget. Bare hold den selve relæet. Ja. Ja, det er fint der. Så lader vi den her fast her, og oh shit. Okay, jeg tror ikke helt, den her er lavet fast, men det er i hvert fald, hvad du skal gøre. Jo, det var den faktisk. Utroligt. Og de 2 korte ledninger her, dem skal du selvfølgelig have afisoleret, ligesom alle de andre ledninger. Og så lige meget, hvor plus og minus er. Fordi hvis det ikke dur, så køber vi bare en ny. Ej, det var sjovt. Lige meget. Prøv så. Det her det er jo vant til at være plus. Der sætter et minus på, så. Og det her lange nu, det er dem, hvor der kommer strøm ud. Altså dem, der er sat til spolen. Og afisolerer vi lige. Okay. Nu har vi næsten afisoleret dem.
mangler lidt dem her. Okay, det gik vist ikke så godt. Okay. Det er dem her, der kommer strøm ud af. Okay, lad os se. Når den siger det der, det er fordi det dur. Så. Don't be scared. Så larmer det. Ja. Og nu vil han lige prøve på noget sølvpapir. Ligesom han har spist. Okay. Den begynder jo uden jeg selv er klar, altså. Not fair. Der skal det fint. Og så tager den bare. Og jeg vil gerne lige understrege, det her det er kun 24 volt. Sætter vi 54 på. Så. Godt, vi har åbent vindue. Og så kan du bare tage din lodkolbe fra. Den har du ikke brug for mere. Og nu spørger vi sikkert, vi skulle ikke bruge gaffatape. Jamen, jeg plejer altid at bruge til en ting. Isolere den, selvfølgelig. Jeg gider ikke at bruge det der isolering sådan noget, fordi det ligger helt nede på værkstedet. Det magter jeg altså ikke. Så starter bare lige med et lille stykke tape her imellem, fordi det kan godt gå hen og ja, ryge sammen sådan. Resten det er bare en. Og ja, det var det. Du kan selvfølgelig lægge det i en lille boks eller sådan noget. Jeg valgte bare at bruge sådan en lille boks her. Ja, det er normalt sådan en ja, chips ting. Så har jeg bare kuttet låget lidt mindre og lidt tape rundt om, og så kunne det. Så ja. Og det var det. Håber I kunne lide det, I så. Vi har i hvert fald brugt noget tid på at bare finde ud af, hvordan man gjorde. Altså. Det vil sige, at jeg spurgte min far, og jeg forstod det ikke helt. Det er derfor, det ikke, jeg fik få det til at virke. Det er svært at forstå. Ja. Men vi endte med at forstå det, og sådan en lille boks er kommet ud af det. Så det var det. Ja. Vi ses YouTube.